frelse de unge sjæle. Gå nu, før det er for sent. Lyt til mig, mine børn. Nej, lyt! Lyt til mig. Jeg er Guds søn. Dommedag er nær. Dommedag er nær. Oh my god, 2 sekunder. Kun Guds uendelige kærlighed kan redde jer. Jeg er Jesus Kristus. Det er som om menneskene ikke forstår virkeligheden mere. Som om de bare går rundt i deres egne små verdener. Far! Fader! Hallo! Hvad så, Jim? Kan du ikke få fat i din far eller hvad? Lige nu der kører vi en kampagne, hvor der er halv pris på long distance, der er 6 timers gratis tale, der er sms, der er mms, og der er 9 GB data oven i hatten, du. 9 GB? Data. Ja, for satan. For du sagde satan? Ja, så kan du også komme af med den her gamle stav, måske bytte noget med en iPad eller sådan noget. iPad? Ja, det vil være noget en tid siden, at du har opdateret dine disciple, eller followers, det kalder vi dem jo i dag. Followers? Ja, altså fans, subscribers, followers, disciple, om du vil. Er du født i går eller hvad? Jeg er genopstået i dag. Fedt nok, men lad os gå ind og se på det. Du kan få fat i mine disciple. Ja, ja, iPads, det kan det hele, du, altså spil. iPads. Hvad så, champ? Vi har sgu fødselsdagstilbud i dag, så du kan få en Sony Xperia. Den er vandtæt, så du kan tage den med i svømmehold. Det virker ikke. Jo jo, jeg tog en snap for 3 meter vand i går. Jeg får ikke nogen følger, der er ikke nogen, der gider at lytte til mig. Får du ingen followers? Vi skal bare opdatere de udstyr, du. Tror du, det vil hjælpe? Tror du, vil folk så få ørerne op for sandheden? Ja, ja. Altså i dag, der kan du jo altså multitaske Facebook og Twitter og Instagram og Snapchat. Ja, altså du kan også få en iPhone i stedet for, hvis det er i stedet for Sony. Altså... Far! Teknologien har sejret. Narcissismen har sejret. Jeg kommer hjem nu. Far, jeg er hjemme. Far? Stilhed! Far? Stilhed, blev der sagt! Fjollede kat.